Er det Hanne? Hvad skal vi lave i dag? I dag skal vi ud og interviewe folk og spørge om det er Hanne. Så vi venter egentlig bare på, når der kommer nogle pænt lækre blonde. Så vi går derud af. Ja, kom gå. Prøv nu at se her. Undskyld. Er det Hanne? Undskyld. Må jeg spørge dig om et spørgsmål? Er det Hanne? Undskyld. Må jeg spørge dig om et spørgsmål? Er det ikke Hanne? Jeg spørger bare på din af Hanne. Hun er i kommunen. Kan jeg hjælpe dig med noget? Det tror jeg ikke. Så er det ingen snak. Undskyld. Ja. Er det Hanne? Ja. Er det Hanne? Ja, det er det. Skal vi hilse Hanne? Jeg kender ikke Hanne. Der er 20%. Undskyld, er det Hanne? Nichts verstehen. Wir sprechen Deutsch. Nå. Går det godt? Det går fantastisk. Hvad med dig? Det går fint. Hvordan har du haft det i dag? Jeg har haft det forrygende. Har du spurgt mange mennesker om elektro? Nej, jeg spørger ikke nogen, der står bare på sjov. Er det Hanne? Vil du med ud og se på dyr? Det vil jeg da gerne. Står sgu et dyr lige der. Bikinis, rock men lovers, driving Lamborghinis, jealous. Cause I'm out getting mine, shade with the gauge and vanilla with the